I denne video skal vi se på, hvordan man skriver gangetegn. Her mener rigtigt gangetegn i Word. Og hvis jeg bare bruger det, altså den her. Det hedder en asterisk. Og det er ikke det rigtige gangetegn. Der skal man i stedet for, hvis man ikke har en autokorrektur, som der kan finde ud af at gøre det for en, det skal nok vise, så kan man så det ind i matematikfelt, alt shift lige med, så bruge kommandoen. Altså man kan også finde den heroppe. Så ligger den her. Der kan man se, den hedder backslash bullet, eller backslash c-dot. Og hvis jeg nu bruger for eksempel kommandoen c-dot, så siger jeg så backslash ligger. Ja, hvor det ligger henne på en tastatur, det må man google sig frem til. Det er bare google backslash, altså det hedder. Symbolet hedder backslash, altså omvendt, skråstreg, og slash, det er skråstreg. Og så prøv at sige google backslash Mac keyboard, eller backslash keyboard, så skriv det, navnet på den computer, man har. Backslash, og så cdot, memrum. Så har jeg gangetegnet her. Det er lidt irriterende at gøre, så en god idé er i stedet for at lave autokorrektur, det vil sige, at få Word automatisk til at lave en asterisk om til sådan en prik her. Nu tager jeg lige det og markerer den her. Bare brug shift-tasten og så piltasten, så er den markeret. Og så går jeg op, og så skal jeg finde indstillinger. Indstillinger for autokorrektur. Og her kan jeg finde dem, jeg går op i filer og indstillinger. Og så skal jeg finde der, hvor der står korrektur og autokorrektur. Indstillinger for autokorrektur. Og som er den første fane her, det handler om autokorrektur uden for matematikfelter. Og den skal jeg ikke bruge, så jeg skal klikke på fanen, hvor der står matematisk autokorrektur. Og så skal jeg bare skrive. Bemærk til, at fordi jeg havde markeret den der prik der, så står den nu her. Som til mindst, er det det her, du vil erstatte med? Men hvad er det, der skal erstattes af prikken? Så her der skriver jeg så asterisk. Og så står der asterisk her, og der står den rigtige prik her, og så skal jeg sige tilføj, eller erstat. Nu har jeg lavet den her forvejen her, så den siger bare erstat. Når man trykker på tilføj her, så vil det være sådan, at når man går ind i matematikfelt, uden for matematikfelt, der giver den asterisk. Men ind i matematikfelt, der giver den det rigtige. Så kan man skrive ting som 2 gange x plus 3 gange y. Hvis ikke man gider det her, så må man vende sig til noget stil med at sige 2 backslash c dot memrum x plus 4 backslash c dot memrum y, hvilket er lidt mere besværligt.